Det er jo således, at man, hvis man virkelig vil arbejde alvorligt, så kan det ikke nytte noget, at man arbejder på en enkelt skikkelse. Man må arbejde, så at sige, med generalnævnere. Med personer, der omfatter store grupper af menneskeheden. Og således forholder det sig med Pelle, således forholder det sig med Lasse, og ikke mindst med Ditte. Da jeg havde skrevet Pelle Erobreren, blev jeg klar over, at jeg var kommet alt for let til mit arbejde. Jeg havde begyndt, da drengen var 8 år. Men i fattigmands verden, der er den værste tid for børnene er før de bliver 8 år, og den allersværeste tid er ofte før de overhovedet bliver født.